Sommeren er over, og vintertøjet er kommet frem. Dagen er kortere, og det hele er bare mere dystert. Man kan også blive lidt deprimeret, når man kigger på alt, hvad der foregår omkring os. Også nogen, der siger, at verden går under i 2012. Og det er jo snart. Hvis du går rundt med nogle af de her spørgsmål, så kom til parken i februar måned.